Hej, og velkommen hertil Danmark fra et tip oldemor var barn. Og i dag får vi besøg af Justin Bæver, som nogen kalder ham, fordi han synger som en pige. Men her kommer Justin Bieber. Kom ind. Jo, hvad så? Lidt tilbage. Drop det swagget. Justin. Lidt længere hen mod mig. Cecilie Nej, Picasso. ikke sådan. Nej. Drop det swagget. Hold op. Nå. Justin. Fortæl om dig selv. Jeg er 18 år. Jeg kommer fra Amager. Jeg troede, du kom fra USA. Det gør jeg også, jeg bor i Amager, og jeg snakker dansk. Drop det swagget. Og jeg kommer fra USA. Jeg er 18 år gammel, jeg hedder Justin Bieber. Og jeg er gift med Selena Gomez. Vi har også haft Selena på besøg her, og hun siger, at I ikke er kærester. Og du er ulækker. Nå, men det er... nej, det er vi ikke. Det er noget privat, vi har sammen. Så jeg kan ikke udtale mig om det. Det der nu, så det svætter. Undskyld. Hov. Hvad griner du af? Det er dig. Undskyld. Det er swagget. Kom så, tæt. Nå. Vi har fået nogle spørgsmål. Jeg har bare kommet med spørgsmål. Jeg har fået spørgsmål. Okay, der er en, der siger, har dig og Selena haft sex? Skal jeg udtale mig om det spørgsmål? Det vil seerne meget gerne have. Nej, det har vi desværre ikke endnu. Undskyld, det er et andet studie, end vi plejer at have, fordi vi plejer nemlig at være nede i Amerika, men i dag er vi simpelthen rejst til Danmark. Igen på Amager. Lige nu er vi faktisk i København. På Amager. Hjemme hos mig. Ude på min nye altan, som jeg fik i dag. Nej. Nu skal jeg ikke være Nå. Undskyld. Justin, hvorfor går du så tit med kasketter? Fordi de er bare så seje på. De laver sådan en stor fylde i mit hår. Og det er skide sejt. Prøv at tage den af. Og der strider mit hår. Og det er ikke særlig fedt, vel? Så det er swagget. Er du blevet klippet? Ja, meget. Jeg vil ikke langt hår mere, det klæder mig. Okay. Det kom det swagget. Skal jeg give et lille nummer? Det kan du godt. Nu? Ja. Hvilket nummer vil du synge? Boyfriend. Og bare løg. Hvad så nu? Hvordan var det? Det kom det swagget i dag. Ja.
Det får man ikke, vel? Undskyld, der skete et eller andet. Justin, ned. Man kan... Hvis du vil sexpack? Nej, ellers tak. Der kan man bedre høre det, ikke? Det skulle faktisk meget Simpelthen sexpack. Ja, okay, der er ikke så meget sexpack over det der. Og simpelthen sexpack. Det er fint. Why don't you tell me? How was your girlfriend? Never since gone. Say thanks, me. Så kan vi desværre ikke høre mere. Men der er nogen, der har sagt, at de gerne vil høre Justin Biebers yndlingssang. Og her Ej, den er så god. Elsker den. Må jeg synge med? Nej. Som en krokodil. Og jeg er ondt. Men vi hørte lige forfra. Ja. Nu. Man kan ikke høre det så godt. Sådan der. Snap. Lige snap. Hold op. Snap. Der var den. Sådan. Nå. 2 sekunder. Man kan ikke høre det så godt i den her mikrofon. Men hvis I vil høre den, så er det Snoopy, das kleine Krokodil. Det er Justin Biebers yndlingssang. Men vi kan lige nå et sidste spørgsmål, inden der er gået 10 minutter af vores interview. Justin, hvis du skulle have børn med nogen, hvem skulle det så være? Med Shakira. Noget fucking lækker. Nej, det skulle være med Madonna.
Min Madonna, hun er simpelthen 50 år, og jeg elsker dem på 50, så jeg har nogle gode bryster. Okay, godt. Men vi Og skal de være tynde og slanke. Og skal de have en god tid, så skal de være gode i sengen. Okay. Se, det er den yndlingsbarn, den står jeg med om natten. Okay, vi ses. Hej hej. Jeg slår en krokodil. Hej hej.